Hvad er det, vi kæmper for? Sejr. Ja, sådan. Ja. Disco, disco, disco. Ja, okay. Ja. Hej. Hej, hej. Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der inviterer Albert Morten er til venskabsdysten. Som er præsenteret og betalt af Sonnerly. Julia. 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 Ej, hvor er det dejligt. Ej, hvor er det dejligt. Mine damer og herrer, velkommen til Sonnerly Game Show. Det er venskabsdysten. Det er her, alting starter. Må vi få den? Må vi få den? I dag der skal vi simpelthen dyste mod hinanden. Vi skal finde grineren ting, vi skal lave sjove lege, og det her det bliver monsterspændende. Nu vil jeg gerne præsentere jer for mit hold. Jeg har simpelthen valgt de her drenge, fordi de er fra Gentofte Hellerup. Hun vil have en Hellerup, dreng som kun tænker på penge. 24-7, 39-8, Hellerup Boys for life. Det er Carlo, det er Victor, det er Albert Dyrlund. Sindssygt. Og vi har jo som sagt, som I kan se publikum i dag, kan vi lige klappe af drengene. Og det er ikke de eneste venner, vi har med i dag. Vi har Morten Münsters hold og Julie Sofias hold. Hello. Og Morten, vil du præsentere dit hold? Det vil jeg med glæde, Albert. Fedt. Jeg har Michelle og Mathilde med. Hvem har du med, Julie? Jeg har to rigtig, rigtig søde friends med. Det er Karoline og Nana. Og vi har tænkt os at sparke røv. Mine damer og herrer, velkommen til Sonnerly Game Show. Venskabsdysten. Har vi det dejligt, eller har vi det dejligt? Jeg føler, at vi hygger os i stuerne i aften, fordi nu skal vi simpelthen ud i noget, der hedder løgn eller lolly. Ja, lad os. Yes. Og drenge, nu skal vi simpelthen... Vi skal ned i spændingsmusik. Vi skal have det totalt nøjere. Kan vi så lige få en... Nej, ikke en men en... Du skal svare på fire spørgsmål om Victor. Svarer du rigtigt på et spørgsmål, må du gå frem, tage en sonlolly. Svarer du forkert, så skal du gaffatapes rundt om dit hoved. Nej, Albert, det synes jeg er lidt voldsomt. Jeg tænker bare noget malertape. Jeg skal lige forklare dig, der er intet farligt ved gaffatape. Har du? Ja. Du kan ikke lide gaffatape, eller hvad sker der nu? Jeg vil have den der. Se, præcis. Okay. Lad os starte med første spørgsmål. Er du klar til det, Carlo? Ja. Hvad er Victors yndlingsfag i skolen? Dansk. Det kom meget hurtigt, men... Det var forkert. Det var løgn. Så nu er det... Malertape. Ja, okay. Ja, for kom med det. Jeg er ikke bange. Albert, det er for meget. Okay, det er for meget. Okay, det du får lidt. Der skal luft. Og hvad er det, vi kæmper for? Sejr. For venskabet vinder altid, og det ved vi alle. Vil du ikke kunne sidde og tage dig sammen nu? Carlo. Jeg mener det. Du mener det sgu? Ja. Jeg troede, vi var Hellerup Boys. Nej. Vi tager næste. Okay, næste spørgsmål er simpelthen, er det sandt, at Victor engang har spist en vaskeægte levende regnorm? Eller har han spist tre hele pepperoni-pizzaer? Hvad pepperoni-pizzaer? Du tror pepperoni-pizzaer? Det er en løgn. Ej, dreng, jeg troede fandme lige, vi skulle vinde den her. Tredje spørgsmål. Er Victor bange for mørke eller edderkopper? Han er bange for mørke. Det er svært, Carlo. Så er der malertape. Vi er ked af det, mand. Vi skal have fire spørgsmål, Carlo. Ja. Hvad er Victors yndlingsfodboldspiller? Victor Fischer fra FCK. Victor Fischer. Carlo, er det rigtigt? Nej. Hvem er sådan rigtig? Dennis Varbo fra FC København. Carlo? Ja. Jeg keder dig gaffatape igen. Sådan der. Prøv at høre, drenge. Jeg er lidt skuffet, men godt gået. Kan vi klappe? Fedt. Prøv at høre. Vi kører simpelthen videre nu med Julia Sofias hold. Yes. Ja, er I klar? Og der er simpelthen et point på højkant, så det gælder nu. Lad os få første spørgsmål. Nana, hvad hedder Karolines hund, og hvor gammel er den? Den hedder Milo, og den er næsten 3. Er det rigtigt? Ja. Sådan, Nana! Fedt! Godt gået, Nana. High five. Bam! Du har fortjent en lolly, så du må hoppe en frem. Det er jo løgn eller lolly. Så du får en lolly. Mega fedt. Lad os tage næste spørgsmål. Hvor mange gange har Karoline brækket sin arm? 3 gange. Og... Hvad er sket? Den ene gang, der var det min skyld. Hvordan kan det være din skyld, at hun brækker armen? Det lyder bare lidt voldeligt. Ja, jeg kom til at træde på hendes hånd. Og så brækkede armen. Det er et venskab, der kan noget af det der. Du får en til Sonnerly. Tredje spørgsmål er, hvad er Karolines yndlings Sonnerly? Appelsin. Ja. Er det rigtigt? Ja. Heck ja, mand! Det er og sidste spørgsmål.
Ikke? Hvad vil Caroline gerne være, når hun bliver stor? Banditter. Nej. Pis. Hvad vil du gerne være? Jeg vil godt arbejde i en butik. Men Pia, du får lige maler til på. Okay. Bare stille og roligt. Nej, ikke så meget, Albert. Albert! Albert! Albert, stille og roligt. Farvel. Desværre, drenge, pigerne vandt. Desværre et point. Vi skal videre til næste dyst, der hedder Alberts Sun Lolly Dance, hvor man simpelthen kan få 2 point. Let's get to it. Det er jer to, der skal dyste i Alberts Sun Lolly Dance. Må jeg se en lille dance move? Og den er fed. Den har jeg aldrig lært at lave. Ja. Kan vi lige klappe den? Ja. Kom, jeg spækker jeres hænder. Er I klar? Og den første, der simpelthen skal starte, er... Carlo. Og det vi simpelthen skal lave, du skal ned med dine fødder i rammelade. Der skal du simpelthen stå og lave chicken dance. Og det skal man lave, så skal I igennem den her vilde, lille labyrint. Jeg kalder den simpelthen slangen. Så skal I så over i den her smukke spand. Den er meget klam, den her spand. Det er... Er der nogen, der ved, om det brækker det her? Har du brækket noget? Nej. Jeg siger bare en ting. Fy for... Godt, det ikke er mig. Men i hvert fald, herover står jeg Svend og venter. Og der skal I simpelthen stable det her tårn med alle kasserne. Og først der er I færdige. Og det er på tid, boys and girls. Så lad os gøre det. 3, 2, 1, go! Kom så, Carlo. Kom så, Carlo. Woo! Kom så, Carlo. Woo! Så tager vi den. Det er fedt, det der. Ah, Carlo, kom så. Ej, det er godt, Carlo. Kom så, Carlo. Kan vi lige hæppe? Carlo, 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 Carlo. Carlo, Carlo, Carlo. Find den, Carlo, det er på tid. Kom så, det er på tid. Find den, skynd dig, skynd dig. Vi skal vinde over de andre. Ned og rod. Du skal bare rode med hånden, rode med hånden. Find den, find den, find den. Og så skal I stable op. Kom så, gutter, I gør det sammen. Hurtigt, gutter. Det er på tid. I må ikke vælte. Kom så, dreng. Kom så, kom så. Kom så, pas på, pas på. Pas på, I må ikke vælte. Pas på, du må ikke vælte. Mega godt klaret. Prøv at høre her. Er I klar til at høre jeres tid? Ja. 1 minut og 1 sekund. Morten, nu er det simpelthen dit holds tur. Er vi klar? Skal vi tælle ned? 3, 2, 1, go! Go. Ja, ned i rammeladen, og så er det bare ud og danse, ja. Ikke? Ja, sådan. Ja. Disco, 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 ja! Den ej, der! Det er det er lækkert, det er fantastisk. Det er fantastisk. Ej, det er godt. Ej, det er godt. Mand. Det er så godt. Det er så godt. Jamen, så. Woo! Oh, det lyder let, men bare roligt. Det, ja. Sådan der, mand. Ej. Kan det der. Det er hele Robinson. Det hele Robinson dyst, det her. Kom så. Ja, så stop tiden. Vær forsigtig, vær forsigtig. Nej, nej, nej. Vær forsigtig. Hold, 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 hold. Sådan der. Sådan der. Stop tiden. Det var sygt godt gået. Dejligt. Ej, hvor er I klar til at få at vide jeres tid? Jeg er sikker på, at vi vinder den her. Ja, må jeg lige sige en ting til jer? Har vi ikke haft det sjovt i dag? Jo. Jo. Er vi ikke alle sammen mega gode venner? Jo. Jo. Venner, det er fedt. Og tiden var simpelthen... Er I klar til det? Ja, kom så. Tiden var simpelthen... 37 sekunder, så... Ja! Ja! Sådan, Mathilde! Mathilde! Boys, prøv den her. Boys, I gjorde det monster godt. Ja, kom lige ordentligt krammer her. Kom, så. Boys, I gjorde det monster godt. Man kan ikke vinde altid. Yes, det vil simpelthen sige, at pigerne har vundet. De har fået 3 point i alt. Så lad os fylde op. Woo! Drenge, ved I, hvad det vil sige? Det vil sige, at lille Albert, han skal simpelthen have en konsekvens. Fedt. Fedt. Jeg skal have en konsekvens. Enten så skal jeg farve min hår lille, eller jeg skal have tamponer i næsen. Den måde, det fungerer på, det er simpelthen, publikum de stemmer med deres sunlollies, hvad jeg skal gøre. Så hvis man gerne vil have, at jeg skal have lille hårfarve, så tager man den blå op. Og hvis man gerne vil have, at jeg skal have tamponer i næsen, så tager man den grønne op. Er vi klar? 3, 2, 1. Åh, hvor er det irriterende. Hvor er det irriterende. Der er flest blå, så jeg skal have lidt hår. Så det betyder, som alle ved, vi bor et sted som Danmark. Albert, jeg tror, du trækker tiden, fordi du ikke vil have lidt hår. Ja, og det begynder at blive sygt underligt. Ja. Jeg tror bare, at mig og Julia, vi skal ødelægge dit hår. Okay. Vi vil gerne farve det. Oh.
så Albert. Ja, prøv, jeg vil gerne sige, at det har jeg virkelig ikke lyst til, men følg med på Morten og Julie Sofias kanal, fordi der kommer to afsnit, som også er grineren. Sunderlig Game Show, Venskabsdysten. Se det. Skal vi ikke lige give en kæmpe hånd til deltagerne, der har været med? Luk dig ned. Okay. Det her, det bliver rigtig sjovt. Ja, Morten, pas lige på. Ja. Oj. Ej, det er pænt, Albert. Ej, det bliver pænt også. Ej, jeg skal ikke have det i øjnene, føler jeg. Det gør og heller ikke i hårbunden. Jeg tror det nok nu. Tak fordi I så med. Kæmpe game show. Tak for det.